Du filmer. Nej, ja, det er vi nødt til. Næste sang, vi vil spille, er helt ny. Jeg skal lige slette det der. Nu skal jeg nok lige slette det der. Jimmy. Ja, det kan vi lide. Noget snavs, ikke Thomas? Ja, meget snavsagtigt. Den hedder Solens Børn, og det handler om dem, der står op fra dybet og kaster lys ud over verden og får alt løgn til at forsvinde. Så tag jer jagte ud, hvis I er fyldt med løgn. Her kommer Solens Børn. Og nu skal du gøre det, så spiller Solens børn en gang står op, og månen sænker sig i havet, så ser vi lys og nattens løgne skal komme for en dag. Kan ske på dagens dag. Der yderst ude er vi alle ved. En drøm på trods, men dog en drøm. Fri fra løgnens tyranni. Alt skal komme for en dag. Snupper, når du møder deres øjne. Altid for solens børn skal arve.
hygger sig i havet, så ser vi løse. Når verdens løgne for alle skal komme for en dag. Tak skal I have. Jeg kom bare med så Så skidt da. Vi spiller lige 5-6 sange mere. Den her hedder Uro, når det gør ondt i hjertet. Alt hvad vi kender, alt nyt kommer bagfra, ja det gør. Der er systemer i alt hvad vi sender, signalerne går fra dør til dør. Som lys, der fortrænges af natten, brænde skyllet ud og kastet for fjender. Vil bare huske dine underste drømme. Det er dem, der bliver brændet ud, når de ender som kvinder.
tanken, der tæller. Men 10.000 tanker bliver smittet foran min dør. Og de ender som blodige minder. Hver gang vi kaster os ud fra satellitter, vi sender. Tak for det. Jeg har lige en 4-5 sange med i bøssen. Bøs. Nu skal jeg lige ud og tisse først. Det næste nummer er en gammel slager. I hvert fald i Geiger Beats liv. Det er en sang, der hedder Byens Tage, der handler om parforholdet umiskendelige uendelighed. Byens Tage. Jeg ser ud over byens tage. Jeg ser alting på afstand nu. Jeg sidder her stoppet af dage. Hvad var det egentlig, det at vi stod? For når alting det bare ramler, og din kæmphest sidder endnu. Når alt du siger det bare skramler. Hvad var det egentlig, at vi stod? Nej, hvad var det egentlig, at vi stod? Jeg ser alting på afstand nu. Jeg sidder her stoppet med at dage. Hvad var det egentlig, lad vi stå? Når alting det bare ramler, og din kæmphest sidder endnu. Når alt du ser det bare skramler. Hvad var det egentlig, lad vi stå? Nej, hvad var det, lad vi stå? På dine hvide dække, men et tapet er stadig på. Mit billede hænger skævt endnu, for da du slog vasen i to. Men hvad var det egentlig, lad det stå?
Så langt sur eftersmag. Ja, appelsin. Det er i hvert fald ikke appelsin, det er rosmarin og alt det. Nå, nu skal I lege en lille leg med mig. Nu skal vi gå i opløsning. Vi skal splitte os selv til atomer. Vi skal kastes ud i altet. Kastes op i himmelrummet. Forestil jer, at vi kommer på den anden side af kosmos. Der skal vi samles igen som et spejlbillede af os selv. Tak skal I have. Jeg tror bare, det vil se bare. Vi er alle sammen helt derude. Det her, det er sang om isotop nummer 79. Som havl i en sky. Det kaster elektronerne langt væk. De samles et tilfældigt sted. Sorte huller, små partikler fra mig, når de slipper ud et sted. Det hvor de bliver til lys i en anden tid. Et spejlbillede af mig selv. Jeg tænker om masser af billeder. Frekvensernes klang og alle sammen i snart kontrasten. Jeg tænker langt frem, også med det træde og metal.
Tak skal jeg have, Carsten Roland på guitar, mine danskere her. Et helt berømt eksemplar. Nå, vi skal nå til aftens sidste nummer. Kan vi få en ordentlig? Ja. Det her, Ikke det sidste nummer. det er, hvad der sker, hvis man ser for meget fjernsyn. Kiggekø. Nej, der går det godt, ja her, der går det godt, ja her, der går det helt ufatteligt godt. Nej, hvor er her fint, nej, hvor er det flot, interiøret er vasket og bilen er hot. Sigtbar som træser lov alarm, her er koldt og stemningen er klam. Dannebro er pandet på hulen er lufttop, så kan vi gå i fredeligt blot, ja. Og kiggekø, hvorfor fanden sidder du og glor på diskekø? Har du ikke hjertet, der gør? Sidde der og glor på kø, der bliver større. Nej, vi drikker dejlig vin, vi steger gråsvin. Lugten af hesten, hvis du er muslim. Har du ikke fået bajer nok? Kan så med, jeg har fået nok, ja. Penicillin, insulin, fede kæledyr til grin. Fy for fan, knald med teori. Når vestens problemer, de bliver taget på hele. Penicillin, insulin, fede kæledyr, det er til grin. Fy for fan, det er kvalmeteori. Når vestens problemer, de bliver taget fri, Tak for i aften. Tusind tak, fordi I måtte spille for jer. Det var en fornøjelse. Tak skal jeg have. Tusind tak. Tak for det. 5. september. Hej mor. Altså hun er... Hej mor. Hej gamle mor. Har vi et skud mere i bøssen, drenge? Skal vi lige tage en lille en? Skal vi lige tage en lille bitte en? Men først, der skal vi have slukket tørsten. Ja. Skål! Nej, det var også.
Vi er fantastisk i alt det her. Altid. Just lovely. Jamen, jeg har skrevet en lille efterårsvise, som passer rigtig godt til situationen. Nu her var sommerferien er slut lige om lidt. Ved I, hvad der kommer? Nummeret, det er en hyldest til efteråret og en fuckfinger til vinteren. Vores ekstra nummer, vi har valgt at spille i dag, hedder September. September, du svigtede mig. Her du lå tilbage til mig. I min hulehånd er alt og ingen. Jeg søgte efter svaret i den store